det at være en god rollemodel vil sige, at man kan gå foran andre. Og vise andre, at man godt kan leve sit liv. Jeg kan give videre af min erfaring i forhold til min uddannelse. Og at man godt kan have et aktivt liv som handicapper. Hej Peter. Hej. Du er jo ansvarlig for det her projekt, vi går foran rollemodeller for unge handicap. Kan du ikke prøve at fortælle, hvad en god rollemodel er for? En god rollemodel for mig? Det handler rigtig meget om, at man finder ud af, hvilken retning man har i sin eget liv. Hvor er det ligesom, man er, og hvor er det, man er på vej hen. Og at man så ligesom også er tydelig omkring det til resten af den verden, man er i. Fordi hvis man har retning, og man vil noget med den verden, man er i, så tror jeg også på, at man inspirerer andre til at følge i den retning. Men jeg tror, at vi har brug for flere folk, som vi kan inspirere af, og vi kan følge. Got the whole thing figured out. Get a little bit, get a little bit more, babe. Got the whole thing figured out. Så Berit,
Det er mig en stor glæde og stolthed, at jeg nu overrækker dig bevis for, at du har gennemgået Glad Teaters 3-årige skuespilleruddannelse med afgangsforestillingen her, verdensbedste forestilling, som du uden tvivl har været med til at sætte. Så tillykke. Vi kommer forhåbentlig til at lave alt muligt andet sammen også. Det slutter ikke her. Rejsen er først i begyndt. Tillykke. Get a little bit involved. Got the whole thing figured out. Get a little bit involved. Got the whole thing figured out. What the country needs.